Hvordan undgår man madspild? Du skal ikke købe mere mad, end du har behov for. Tilbered kun den mængde mad, som der er behov for. Du skal give mad i fryseren, så kan du genbruge det senere, fordi det holder sig det bedre. Gennemtænk det, du køber. Altså, så du for eksempel laver en liste, eller ikke bare gå ud og køber sådan en impulskøb, men virkelig tænker over, hvad du køber.